Hej Egon. Jeg kunne forstå, at du havde haft lidt problemer med at finde den radioudsendelse, som jeg gerne ville have, du skulle høre. Men nu prøver jeg at lave den her lille video, så du kan se, hvordan du kan vælge lige præcis det klip, som jeg henviste dig til. Her er du inde på P1 Eftermiddags hjemmeside for den 20. februar. Og det klip, vi gerne ville finde, det handler faktisk ikke om Kieler, men om en film, som handler om noget, der skete under 2. verdenskrig. Men de omtaler den her i anledning af Kielers død. Så du tager med pilen og scroller ned af siden, så kan du se, at her kommer en liste her. Prøv lige at se der, jeg markerer den lige. Så nej, det kan jeg ikke der. Med indslagene fra den dags udsendelse. Og vi scroller lidt længere ned. Skal jeg se. Der. Udsendelse, eller afsnit, eller hvad hedder det? Delen hedder, når de sidste øjenvidner dør, forsvinder også vigtige vidnesbyrd. Og når du har fundet den her, så skulle du gerne kunne trykke på det der lille link, der hedder Hør nu. Og så ser vi lige, hvad der sker. Så popper der et nyt vindue op, og deri afspiller den og ikke